Du skal smadre glasset, Fælde! Jeg har også smadret. Vent, jeg ser, jeg smadrer to stykker. Jeg står her. Vi skal den her vej. Vælg i alfa, vand ikke kommer ned, kommer ned. Jeg synes, jeg er rigtig god til det her job. Shit. Huh? Nej, alfa, lad være, jeg vender ind, Hallo, jeg var her først. Om vi trækker Oliver ned, så han ikke får. Ja, det er sådan. Nej, hallo. Okay, jeg tager op. Jeg tager op. Nej! Jeg får kamera. Oh. Jo, hvad sker der? Altså. Hvad sker der? Hvad sker der med den der snor? Du skal smadre glasset herhen. Nej, jeg skal smadre muren. Men er glasset? Nå ja, muren så. Okay. Ja, din bøsse. Nå ja, hvorfor svinger vi os ikke bare? Hvad? I ringeballen. Det var det, jeg sagde, men jeg vil komme tilbage for at kunne... Sådan. Åh, fuck, hvor er det god. Så lige det. Jeg kan ikke nå. Hop nu, ja. Man. Åh, oh, fuck, det røg. Hold det røg. Okay, det virkede. Så skal vi bare væk hende. Hiv i den. Nej, sådan her. Gud, der er fisk. Der er nogen, der skal... Jeg gør det. Gud, vi skal bruge vækken. Gud, vi skal bruge vækken. Fucking ædler. Fucking ædler. Gud, jeg tager den. Kom, vi skal have den her boksen ind, sådan der. Lad os trykke på den. Nice. Hvordan smadrer du den? jeg banker en fejl på den. Bakke hovedet ind nogle gange. Gutter, jeg ved ikke, hvordan vi får dem... Nå, vi skal bare fjerne dem her, tror jeg. Jeg tror, vi skal fjerne de her stænger, der står på. Den står på. Rigtig. Rigtig. Jeg tror, vi skal hive det her håndtag. Ja, bare riv i håndtaget, for at du skal holde det inde. Tak, altså. Nej! Man skal tage... I forstår ikke pointen, man skal tage den her stang. Først... Okay. Kast den. Kasten, jeg ved ikke, hvordan man kaster. Hvad laver du? Jeg falder! Er du klar, Alfred? Lidt tættere på det. Er du klar, Alfred? Kasten! Du kæmper dig selv ud over. Fucking... Kør den. Hvad laver du? Jeg kaster den ind til dig. Åh, fuck. Okay, jeg kaster den hen, okay? Okay. Nå, det er lidt tættere på, jeg kan ikke kaste så langt. Okay. Okay, er klar? No, oh my god. Oh my god. Okay. Jeg har været ind. Hold nu kæft, man. Sådan. Den falder! Oh my god, din bøs. Du skubbede til den, Oliver. Oh, gjorde jeg? Ja. Yeah. Sådan. Okay, vent lige, jeg godt gør det. Hop. What? Ah, jeg var ikke med. Gå væk, Alfred. Undskyld. Han har trukket i, han kan ikke gøre noget. Vel, Jose, kom. Hiv mig op. Hiv mig op, Jose. Du kan sagtens komme herhen. Du kan bare løbe. Nå. Nej. Fuck, jeg slår mig, mand. Hvorfor gik jeg ud? Fuck, man. Jeg er på den anden side. Er du? Nej, man. Ikke skidt, man. Ja, jeg også. Så spørg. Hvad sker der? Nej, jeg tager pas på. Jeg ser det bare. Hvad sker der? Jeg sagde det til ham. Hvad med, hvis du det? Hvad laver jeg? Fordi jeg ser din syge, Nu kan vi komme op igen. Flot, jeg må tænke din bøks. Ja, flot. Slap tøj, hvor fanden skal jeg vide fra? Det er din skyld, det hele, mand. Nej, jeg skal bruge en sten. Sådan her. Ja, jeg vil da. Fuck, jeg er stærk. Okay, nu har jeg en idé. Okay, jeg skal have den fat i den ene arm. Jeg skal have den... Nej, jeg ved det, prøv at se, jeg ved det. Tag fat i den der wrecking ball. Tag fat i wrecking ball. Yeah. Tag fat i den nu. Jeg får ikke røn. Please ikke røn. Jeg tager fat i højre arm. Nej, det er ikke det, du skal. Hvad laver du? Du skal bruge den til at få til, for den der ting op. Slip nu, Alfred. Slip. Ej, du er dum.
Olli, man kan godt se, hvad man skal her. Slip, jeg, okay. Jeg holder ikke noget, for helvede. Se. Hold. What, Alfred? Lucky. Jeg er fucking sindssyg, man. Fuck, du er så sindssyg. Fuck, du lucky, Alfred. Jeg er fucking sindssyg. Se, og så trækker jeg den her herovre. Hvad fanden skal den? Okay. Sådan. Og så tager jeg kassen. Ups. Så tager jeg kassen her. Yes, nice. Skynd jer at få den herhen. Er du dum? Den er derhen. Forlød. Ja. Gud, hvor er du helt rent til det her. Hov, jeg skal nok få det ud herfra. Oh my god. Der er glas. Hop. Ja. Hop. Bare kunne i det. Vent, jeg har stadig. Nej, er det ikke disconnect endnu? Hold da. For bad. Der var ikke noget, der faldt ned, jo. Og skal du tage billedet? Ja, sådan der. Åh, jeg er nede. Det var flot, jo. Jeg hiver i håndtaget. Der røg af. Hvor skal vi så hen? Vi skal op igen, tror jeg. Nej, vi skal derop. Navele! Det er fordi, jeg er klar. Det er fordi du skal svinge dig i den der. Vi vil med til at svinge os. Ja. Vi tager bare fat i alt, tror jeg. Nej. Tag fat i stangen. Altså tilbage. Tilbage. Frem. Nej, ikke nu. Ikke nu. Tilbage. Vi gør det nu. Nej, ikke nu. Hvad laver I? Frem. Jeg klarer den for fanden. Tilbage. Nej! en mere fra 8. Og så er det nu. Jeg måske ikke fucked up. Jeg vidste, at jeg ville gøre det. Tilbage. Fra mig. Ikke nu. Heller ikke nu. Jo, sgu da. Nej. Ikke nu. Okay, vi hopper. Jeg gør det. Nej, Jonsen! Undskyld. Jeg kan ikke have fået falsk noget.